vil råde i menigheden ud over jorden. At der er mennesker i kirken, som er i forventning til Jesu genkomst, og som har deres blik rettet opad, og som indretter deres liv og gør sig klar til brylluppet i himlen. Men der vil være mennesker, som lever videre, som om at intet var hent, og at man dyser mennesker i søvn med den holdning, jamen altså det med Jesu genkomst, det behøver vi ikke at tale så meget om, fordi vi ved jo, at Jesus kommer igen på et eller andet tidspunkt, så lad os ikke beskæftige os så meget med det. Men det er en farlig teologi, for Bibelen advarer igen og igen, og hvor Jesus siger, fordi I ikke forstår at tolke disse tegn. Fordi I ikke forstår at tolke det, som sker på jorden, i tiden op til, at jeg kommer igen. I Johannes åbenbaring står der, at når Jesus kommer igen, så vil det være som en tyv, der kommer om natten. Mennesker vil ikke være forberedt på det. Der vil være mennesker, som er blevet lullet i søvn. Der vil være mennesker i kirkerne rundt omkring, som er faldet i tornerosesøvn, fordi de ikke har set og forstået at tolke tidens tegn og tolke det, som sker på jorden, inden Jesus kommer igen. Og i virkeligheden så er det et billede på de 10 brudejomfruer, som igen er et billede på kirken i endetiden. Nogle er vågne og klare, men nogle sover, fordi de er blevet dyset i søvn af en kirke, som ikke forstår at advare Guds folk, mens det endnu er tid. For som skriften siger, arbejd, mens det endnu er dag, for der kommer en nat, der ingen kan arbejde. Johannes 9, vers 4. Arbejd, mens det endnu er dag, for der kommer en nat, der ingen kan arbejde. Lad os derfor udnytte dagslyset, mens vi endnu kan se at tolke, hvad der sker for vores øjne. At ikke Jesus skal finde os sovende, når han kommer for at hente de, som er rede og vågne. For det ville ikke være godt for os, om han fandt os sovende. For et par dage siden, så fandt jeg en interessant artikel på nettet, som er skrevet af en amerikansk kvinde ved navn Anne Applebaum, som er amerikansk journalist og Pulitzerprisvindende forfatter og historiker. Og hun skrev følgende: jeg forudså Brexit. Denne kvinde er ikke en kristen, men alligevel så hun noget, som ville komme til at ske. Og det slog mig. Tænk sig, hvis mennesker i den profane verden ser og forstår at tolke tidens tegn, hvor meget mere må vi da ikke være vågne at tolke og forstå, hvad der sker i tiden, inden Jesus kommer igen. Lad mig citere kort, hvad hun skrev. Efter Brexit er vi nu kun 2 store politiske jordskælv fra at kunne vinke farvel til den politiske verdensorden, som vi kender den. Ulmende folkelige oprør gør valg for uforudsigelige. Og hvis en præsident Donald Trump og en præsident Le Pen Frankrig bliver virkelighed, er det dødsstødet til EU og NATO. De seneste 60 år har været en undtagelse. Aldrig i historien har Europa, det øvrige Vesten, nyt så lang en periode af fred, samarbejde og velstandsfremgang. Krig er afløst af samarbejde, konkurrence af samhandel, pigtrådsgrænser af fri bevægelighed, undertrykkende regimer af frihed. Brexit, Trump og Le Pen er inden for Vesten, som vi kender den, nær. Men vi har glemt, hvad vi kom af, skriver hun videre.
Ingen kan længere huske, hvor meget vi har at miste, og vi er kun 2 politiske begivenheder fra at kunne vinke farvel til den vestlige verdensorden, som vi kender den. Undtagelsens æra lakker mod enden. Det er ildevarslende ord, den internationalt kendte forfatter og historiker tager i sin mund. Denne artikel blev bragt i Washington Post i begyndelsen af marts i år. Den var en påmindelse om, at historiens vingesus ikke altid bringer os fremad og opad. Citat slut. Bemærk, denne artikel blev skrevet godt 3 måneder før folkeafstemningen i England fandt sted. Da Donald Trump stillede op som præsidentkandidat for republikanerne til præsidentvalget i USA, blev der ledt meget, og de fleste mente, at han blot var en døgnflue og aldrig ville komme i nærheden af præsidentembedet. I dag ved vi, at det er gået noget anderledes. Latteren er forstummet, og nu holder alle vejret i skræk for, at han ender med at blive USA's næste præsident. Vi ved også godt, at der er kræfter, der arbejder mod, at dette ikke må ske, men tiden skal vise, om hun får ret i sin udtalelse. For hvis denne verdens mennesker forstår at tolke tidens tegn, hvor meget mere må vi da ikke søge indsigt i Guds ord. Jeg skal ikke komme ind omkring Le Pen, fordi det kunne der også sige sådan en hel del om. Men det her er bare advarende tegn om, at vi må åbne vores øjne og vores ører, så vi ser og forstår og tolke tidens tegn. At vi forstår, hvad det er, som er på vej, at vi nærmer os tidshusholdningens afslutning, at vi nærmer os tidspunktet, hvor Jesus kommer tilbage for at hente sin brud. Og lad os derfor som de 5 kloge jomfruer sørge for til stadighed at have olie på vores lamper, så vi ikke skal blive overrasket over det, som kommer til at ske. For det, som vi ser i dag, en af de ting, som vi ser i dag, og som er med til at dyse de kristne i søvn, er den manglende forståelse af det profetiske ur, som er ved at falde i slag. For hvis vi ikke giver agt på, hvad der sker på verdensscenen, så vil vi heller ikke være i stand til at tolke tidens tegn ud fra skriftens profetiske lys. Og hvis ikke budskabet om endetiden bliver forkyndt i vores kirker, hvordan skulle mennesker så kunne forholde sig til tiden, vi lever i? Hvis ikke der lyder en advarende røst fra talerstolen, vil menigheden bortset fra nogle få stille og roligt falde i en tornerose-lignende søvn, og når de vågner igen, der vil det som med de uforstandige jomfruer være for sent. Døren ind til bryllupssalen vil være lukket. Lad os bede om, at vi ikke bliver som de uforstandige jomfruer, som ikke havde olie